ikke penis det hele. Hvor er du henne, din lille fint hund? Hvad er det? Jeg står her. I starten skulle det jo være os to. Det var der ikke nogen tvivl. Jeg mødte dig jo inde i Østergade. Tror jeg nok. Ej, store gade. Ja, så var det gode gade. Et eller andet sted, hvor vi krøv sammen og løb vand ned i rendestenen, og der mødtes vi. Så klippede du mit hår og holdt dig. Kæft, det var perfekt. Du har jo sådan set i alle årene været helt fantastisk. Er du klar over, hvor lang tid siden det er, jeg mødte dig? Du har en anden hård kravle, hvad kan du? Nej, du er lige blevet sukkeret fri af dine forældre. Det var sådan, nu skal du ikke mærke på noget bestemt her, ved du? Ja, sådan havde jeg også lidt mere op en gang, men op. Den er den sang. Men, Lise, der var en gang, jeg kan huske, at jeg mødte dig for første gang. Det var sådan rundt regnet i 1986. Der var du fandme dårlig nok født, og jeg var ganske ung. Kan I forestille det? Hun var så sød. Hun gik der i sin lille B-bukser og klippede mig, når jeg bad hende om en gang imellem. Fordi jeg havde jo mit arbejde inde i Hadsund en gang imellem. Og du sagde jo ikke nej til, at jeg kom ind og besøgte dig. Og du var jo bare en kernepige. Og hvis ikke det havde været, fordi jeg lige havde mødt en anden pige, vil jeg så lige sige, så havde du været i farzonen. Det er der ikke tvivl om. Fordi du er jo en rigtig kernepige. Og der er rigtig mange af jer, der ved, hun er det. Og en af de der ting, jeg godt kan lide ved dig, det er, at der er energi i dig. Energi. Du har sættet. Energi. Nå, ja, det er jo sådan noget helt andet. Det var ikke det der kanin, du var sendt ting på. det var mere sådan initiativet til ikke at gå og kede sig. Til at der skal ske nogle ting, og det er dig. Du kan simpelthen ikke sidde stille ret lang tid, uden at sige, hvorfor det. Og hvis vi siger, ja, derfor det, jamen, nu skal du bare høre, vi går lige sådan, så gør vi sådan. Jamen, der er ventetid. Ja, det skider jeg sgu på. Vi kører videre herfra. Altså, sådan er det bare. Du er ikke til at have med at gøre. Det er jo en positiv ting. Hvis der er nogen her, der ikke forstår, at jeg lige kommer over fra Sjælland og skal have oversat, så kan Google klare det. Nå, du er jo bare en kernepige, og det var bare det, jeg ønskede, jeg ville sige til dig. Du har jo den der fantastiske energi, som jeg misunder dig. Misunder sig, det er jo en grim ting måske, misundelse, men værdsætter, det er meget positivt. At værdsætter er positivt, at misunder er negativt. Er I klar med det? Ja. Så vi værdsætter det meget. Misunder, det er noget med at holde sig kæft til, hvis det var ret, der kunne være det her. Du kan bare. Yes. Så nu skal vi skåle for dig, fordi du har lige rundet du har rundet mange ting. Ja. Jeg har kendt dig lige siden anden gang, hvor du var begyndt at runde sådan noget. Halløj. Der var Max Hammer derude, og jeg skal lige love dig. Men det er ikke det, vi taler om. Vi taler om, at nu skal vi skåle for dig, fordi du er midtpunktet. Du er altid at spille. Det kan godt være, at der er en mand her, der ikke er helt klar over, hvor god en kvinde du er. Men så skal jeg lige så sige, så ved vi andre det. Nu skal vi sådan set op og stå alle sammen. Og vi skal... Det er jo ikke normalt med receptioner, man holder tale. Men det er jo ikke en almindelig reception. Det er bare sådan en skattemæssigt skalkeskjul. Og så tager vi den herfra. Så, Lise skal ligge lille. Hun skal have tre lange og tre korte. Lise ligge lille. Hurra! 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 Hurra!